God eftermiddag. Mit navn er Marius Keller, og i aften har vi godt 400 millioner europæiske borgere fra de 28 EU-lande stemme om de 751 politikere, der skal sidde på magten i Europaparlamentet i de næste 5 år. For mange kan Europaparlamentsvalget virke forvirrende og uoverskueligt. Vi vil derfor prøve at hjælpe jer med at få den fulde forståelse for, hvad EU er og hvordan det fungerer. Herunder vil vi snakke med en række eksperter, som vil hjælpe netop dig med at finde præcis den kandidat, der er bedst for dig. Noget helt specielt ved Europaparlamentsvalget i år er, at vi ikke kun har én stemme, men vi har nemlig 2. For det vi skal tage stilling til her i Danmark, det er om vi skal have Patentdomstolen hertil. Vi er nu på vej op for at snakke med den danske EU-kommissær Connie Hedegaard, som forhåbentlig vil kunne svare på nogle af de spørgsmål, vi har forberedt til hende. Goddag og velkommen. Mange tak. Jeg hedder Marius. Hej Marius, jeg hedder Connie. Hej Connie. Hej. Har du det godt i dag? Jeg har det sådan, at jeg har været til yogatræning og har masser af energi. Jeg er meget, meget positiv. Fedt. Glæder du dig til i aften? Jeg er så glad. Jeg er henrykt. Jeg er totalt 100% klar til i aften. Vil du ikke også lige forklare os noget om, hvad EU er og hvordan det fungerer? Selvfølgelig. EU har gennem de sidste 60 år udviklet sig til et politisk og økonomisk samarbejde mellem 28 europæiske lande. Et samarbejde, der omfatter en lang række politikområder, lige fra konkurrencelovgivning og transportpolitik til f.eks. cigaretreklamer og terroristbekæmpelse. Der er formelt 7 EU-institutioner, der foruden de 4 beskrevne omfatter EU-domstolen, den europæiske revisionsret og den europæiske centralbank. Ja. Hvordan fungerer EU sådan i forhold til magtdeling og institutioner? Jamen, som jeg sagde lige før, så har EU 7 institutioner, som står for hver deres magt, hvilket gør det forholdsvis svært at gøre ordnet. Kommissionen er EU's regering og har sæde i Bruxelles. Den er i dag 27 medlemmer, et fra hvert medlemsland. Dens beslutninger træffes med et almindeligt flertal blandt kommissærer. Tusind tak. Jo, skulle det være en anden gang. Sikke en oplevelse. Jeg håber, I fik noget ud af interviewet med Connie Hedegaard. Nu vil vi hen til Tobias Keller for at høre lidt om Patentdomstolen. Vi befinder os lige nu på Maglegårdsskolen, hvor tusindvis af mennesker er på vej hen for at aflægge netop deres stemme om Europaparlamentsvalget og EU-Patentdomstolen, som Tobias Keller vil fortælle os mere om meget snart. Ja, jeg sidder nu her hos Tobias Keller, som er juridisk og dels økonomisk ordfører for en masse store virksomheder her i Danmark. Hej Tobias. Marius. Vi har det problem her i Danmark, at der er alt for mange mennesker, der slet ikke ved, hvad Patentdomstolen kan gøre for en. Det vil Tobias hjælpe os med at forsvare. Ja, nu skal du høre, Marius. Det er sådan i Danmark, at hvis vi får den her patentdomstol, vil det skabe en helt ny arbejdspladser, og det vil derfor skabe vækst. Det betyder, at der kommer en hel masse veluddannede mennesker her til landet, og som tidligere sagde, så vil de her mennesker have brug for Danmarks ydelser og produkter. Og ikke nok med det, så det bliver lettere for nye virksomheder, og så også ældre virksomheder, at søge patent. De behøver ikke at søge patent i 28 forskellige lande. De behøver kun at gøre det én gang her i Danmark. Spændende. Hvis du skulle sætte et kryds, hvad vil udfaldet så blive? Ja. Jeg mener jo som sagt, at det er en rigtig god idé, fordi det skaber mange nye arbejdspladser her i Danmark. Og
Så derfor mener jeg klart, at vi skal have patentdomstolen i Danmark. Tusind tak. Det var alt, vi havde. Håber, jeg fik noget ud af det. Følg med næste søndag, når det handler om Danmark som et frit land. Vi ses.